Synes du, at elektronik den har fået for meget magt i vores hverdag? Ja, nogle steder synes jeg. Hvorhenne, for eksempel? For eksempel sådan noget med, hvad det hedder, ældreplejen og sådan noget der efterhånden. Ældreplejen? Ja, det kommer til at tage over helt fuldstændig. Der er ikke noget menneskelig kontakt mere. Så nej, det, sådan noget som, det er okay, robotterne for eksempel tager sig af mennesker. Der er jo ikke noget pleje, altså. Der er ikke noget omsorg, der er ikke noget som helst, altså. Så det synes jeg ikke, det er okay, altså. Vi skal skynde os lidt, altså. Ja. Tror du, at elektronik den kan manipulere med os? Medierne for eksempel? Sådan nogle ting. Det ved jeg ikke. Det skulle godt være. Det er jeg ikke helt sikker på. Nej, okay. Hvad tror du er grunden til, at de fleste børn i dag de bruger det meste af deres fritid på foran computeren? Ja, men det ved jeg faktisk ikke. Altså, det er jo fordi, det er let og det er komfortabelt at sidde derhjemme og hygge sig. Men altså det der med ungerne, det synes jeg faktisk, de sidder alt for meget hjemme foran fjernsyn i stedet for altså. Ja. Så det synes jeg egentlig så er lidt forkert. Der burde forældrene sætte en grænse altså til på, hvor meget de må spille og hvor meget de skal spille, og så må de skulle ud og finde noget energi af. Altså. De bliver sgu for sløve og fede, altså. Ja. Så. Okay, tusind tak. Det var så. Synes du, at elektronikken har fået for meget magt? Ja, det synes jeg. Hvordan det? Jamen, jeg synes bare, det har overtaget mere og mere. Jeg kunne godt lide dengang, at tingene kom på papir, og nu kommer det helt på internettet. Det prøver mig godt. Fint nok. Hvordan tror du, at den har fået så meget magt? Det ved jeg ikke. Det er jo bare samfundets udvikling. Og det er den vej, det går, og det må vi bare finde os i, tror jeg. Ja. Tror du, at elektronikken den kan manipulere med os? Ja, det synes jeg allerede, den gør. Hvordan det? Jamen, det hacker og ting og sager, de kan komme ind på vores ting, og det synes jeg ikke er særlig fedt. Og jeg har selv været en af dem, der er blevet udsat for det. Okay. Min konto den blev røvet fuldstændig, for der var nogen, der lige pludselig kunne komme ind igennem. Så jeg synes heller ikke, det er sikkert nok. Nej. Hvad tror du er grunden til, at de fleste børn i dag sidder og bruger det meste af deres fritid foran computeren? Jamen, det er igen samfundets udvikling, tror jeg. Jeg tror bare, at børn de er blevet for dovne. De gider ikke ud og lege, som da man var små. Og forældrene giver dem lov til bare at sidde på computeren hele dagen. Ja. Synes du, at elektronikken den har fået for meget magt? Ja, det synes jeg. Hvorfor? Altså det der med, jeg sidder og hører radio, og så er der et indslag med internetbøger, hvor man skal downloade bøger fra nettet og sådan noget, og også musik og sådan noget. Vi synes, det har taget meget overhånd. Med iPads og sådan noget. Totalt overflod. Ja. Tror du, den kan manipulere med os? Manipulere, altså? Ja, altså det kan være Facebook, for eksempel. Vi havde en tidligere i dag, det kunne være, hvis der er folk, der skriver noget på Facebook. Det tror man jo på. Det kunne være. Ja, jeg har selv prøvet det nemlig med Kit. Han der. Nå ja. Der var folk, der sagde, at han var død. Det tror jeg for eksempel på. Ja, det tror jeg sikkert med Wikipedia og sådan noget. Folk, der skriver falske artikler og sådan noget. Det tror jeg sikkert. Ja. Hvorfor tror du, de fleste børn i dag, de sidder med fjernsynet plantet i skærmen? Ja, med ansigtet plantet. Ja. Fordi der ikke er andet at lave. Altså bare fordi det er der. Igen overflod. Jeg tror, at de fantasiløse og internettet og fjernsynet har drænet dem totalt for fantasi.